Det er mig, Hans Christian og mig. Vi skal lige vise, hvor de to jeg slog mig i går, da jeg lavede en video ud. Jeg hoppede ned her. Jeg kan se, at du kan huske. Jeg løb her. Jeg hoppede ned. Jeg hoppede ned her. Og der er fuldt med puder og dyner og alt det der hejs. Og så sad Frederik P. der. Og så sad Frederik Peter. Han sad herover i den her stol. Han sad over i den her stol her. Og vendte sig rundt. Au. Så sad han her, så man ikke kunne se ham. Og så sad han lige præcis da jeg kom. Så sad han og slog på den her. Så bare det svært, jeg slog mig ikke overhovedet ikke. Det var bare fordi, at mig og Peter. Og hvad? Det var første gang vi filmede, der lavede vi det rigtigt, så mig og Peter helt gået til samarbejde. Det var bare lige præcis da jeg kom, så rigtig ud, bare dunk. Det var ret godt lavet. Det var bare lige det, så jeg bare lige ved, at jeg slog mig ikke ud, og det var bare det. Hej hej.